Hej og velkommen til den her video. I dag spiller jeg sammen med min ven Mikkel. Og vi spiller Battle Royale i dag. Og vi vil gerne Du! Ja. Ja, vi giver ikke op, før vi har vundet. Vel, Patty? Nej. Så vi skal bare skaffe et win, og så er vi tilfredse, ikke også? Ja. Yeah. Meget. Det er oh my god, Patty, du har landet et sted, hvor der er sygt mange. Jeg lander lige herovre. Ja, men jeg lander et andet sted. Jeg lander herovre. Har du overhovedet prøvet at spille det der nye map? Nå ja, det har du en gang, og du hader det. Jeg elsker det. Det er derfor, vi spiller Battle Royale. Det er kun, at jeg elsker begge ting, så jeg var faktisk ligeglad. Jeg sagde bare Patty, han skulle bestemme. Og så valgte jeg Battle Royale. Og han må gerne leve. Men Patty, jeg kunne godt lide det der, når du sagde, du gad lidt helt hjem til mig for det der. Bare for at gøre det der. Kom. Det er du da. Jeg har bare lyst til hjem til dig for grund af, så kan jeg kramme. Grund af, det var så god en strategi. Bare, yeah. Og det tænker jeg bare, ikke? Det er fordi, at du har så et godt humør. Når du griner, så smitter det af på andre folk. Og når du griner. Okay, nu synes jeg også lige, jeg er i den her video. Jeg deler meget, siger jeg bare lige. Så skal I nok forvente i kommentarer at høre mange ord fra mig, ikke også, Patty? Du ved, hvor meget jeg snakker. Jeg snakker hurtigt. Som sagt, han snakker meget. Der er en her. Der er en. Jeg førte på jeg regner loot. Fedt party. Det er godt for dig. Det er fedt party. Jeg kommer lige lidt faktisk. Jeg sender lige så brief. Har du nogle af os skud? Det kunne jeg godt bruge. Jeg er over 300. Høj. Åh. Der var du. Tak. Så. Jeg er stadig over 100. Du ved det. Knocked. Hvor er de? Jeg nok. Hvor er ham, der jeg lige har dræbt? Du. Ja, godt. Jeg skulle ellers lige til at finish ham, der jeg dræbt. Og jeg ved ikke, hvor han var hen. Jeg ved for bare, han var et sted herinde. Jeg ramte ham kun én gang. Ja. Nå, ej, der ligger en mand lige herinde, Patty. Vi har ikke engang kigget. Lige det sted, vi ikke har kigget, der ligger et sted, er der bare en, og det var not. Vil du have sådan nogen her, Patty? Ja, jeg kigger lige efter en spiller her. Nå, så kan jeg jo stå væk, hvis du dør jo. Jeg kan jo lige så godt bare lige samle mig ind igen. Mikkel, du forstår det ikke. Jeg dør ikke. Han på hvor god han er, så vi er nødt til at bruge 2 spillere på ham. Jeg tror, han er slukket af. Oh shit. Så kom. Så kan du få over 100 liv her, Patty. Ja, hvis du vil have det. Jeg har 2 big shields. Nej, så gider jeg jo ikke. Rebe King! Vent. Min far han Så står du ikke. Lige der, boys. 9 HP. Du er seriøst så low. Kan han snakke? High five.
Hej. Jeg er lige ved at Halløj. sammen med Mikkel. Jeg er fint, jeg havde den i HP, Patty. Ja. Nå, det er det skal. HP, det Mikkel, er du ikke god med den her? Hvordan fik du den? Den åbner jeg for en epic chest. Blå kiste. Nå, du må godt få en grøn af dem. Jeg stod du bare på den der hele tiden. Så brave! Mikkel, har ikke brug for sådan der. Er du godt af, at du lige givet mig en guld? Det var nok derfor, du gav mig den. Nu kommer jeg Jeg ind. vil bare gerne gav den, jeg troede, men det sagde du Ja, også. det er jo. Det er også min yndlings shotgun. En her. Og jeg skal lige have lavet Okay, en guns. han Jeg rammer kan. mig ret meget. Om 29 igen. Nu er det Det der har svært. Jeg flygter. Kan bare flygte, hvis du vil. De rammer sygt godt. Jeg er død. Nobody. Jeg har ikke optaget en skid. Der er to. De er to spillere. Jeg prøver bare at tage det ud, det cutter, så flygter. Ja, det er nok det. Nok ja. Jeg vil ikke fight nogen lige nu. Godt, Mikkel. De ramte i hvert fald ham godt. Tag den der. Tag den. Og så bare brug den, når du har en videokart. Og så bare skyde den, så du får sådan en lille glider-tur. Husk at bruge den, når du har taget den kort. Eller bare tage den der. No way. Den kunne jeg godt bruge. Ja, den får du da også, når jeg lige rebooter dig. Jeg spørger dig, hvor der er nogle steder der. Ja, der er nogle. Shit. Noget han har gjort. Shit, du er on fire, man. Jeg er ikke bare god med den. Jo, det er godt, jeg gav den.
Så er vi jo vundet. Det er nærmest ligesom en sejr der. Hvor var det nu, der var? Det tror jeg. Jeg har fundet den. Ramt 18. Jeg har set ham. Det sus forbi. Patty, er du klar? Ja, jeg er klar. Nu tager vi den her. Og så bare flyve ind imod zonen. Ham der er nok. Okay, Patty, I skal ned og bakke. Jeg har en mand. Shit. Det er bra. Okay. Så bare hvis du skal have nogle medkits. Ja, jeg har. Det er også noget. Bekymrer. Er din far stadig? Ja, det er nu. Du har dræbt sygt. Altså, hvordan er du? Ja. Altså, jeg vil i hvert fald bare... Vi kommer måske til at vinde det her. Lige det, jeg har manglet. Skud. I'm coming for you. Jeg giver dig en medkit, ikke? Jeg har en medkit. Vil du have 2 minis? Det kan jeg godt. Så om du ikke dør. For alle gange i streg, hvis du gør. Skynd dig, Patty. Jeg skal bare lige ind i zonen. Jeg har kun epic. Epic Air. Vent. Shotgun. Den der... Hvis jeg blev så midt sammen, ikke? Vil du have, hvad den ikke giver, så giver? Så giver det et lilla gun, og så en blå og så en epic. Der er nu. Godt set, godt set. Shit, mand. 8-5 på ham. Lad være. Skyd ham. Der kommer en mere. Nå, bare tag med rippercut og flyt. Det var kun en af jer. Ham der har jeg ramt. Smart. Skynd dig, Patty. Oh my god. Du kan godt tage min shotgun med. Bare flygt. Tag med rippercut og flygt. Jeg kan ikke. Jeg har heller ikke. Skynd dig, pak dækkene. Kommer han ikke? Kom så. Kom så, Patty.